I mit daglige arbejde som børnepsykolog, så møder jeg rigtig mange forældre, der er usikre på deres ret til, hvor meget de egentlig kan tillade sig at bestemme over deres børn. Jeg møder også mange forældre, der er bekymrede for, eller ikke rigtig tør, eller ikke orker gå ind og tage de nødvendige konflikter, som man jo skal tage, når man er forældre. I mit foredrag kommer jeg med nogle konkrete redskaber til, hvordan man bedst går ind og tager de konflikter, man skal ind og tage, og fortæller, hvor vigtigt det er, at det er jer som forældre, der tager ansvaret over jeres børn og finder ud af, hvad er til diskussion og hvad er ikke til diskussion. Jeg kommer selvfølgelig også med forklaringen på, hvorfor er det, at børn ikke må have ansvaret. Helt overordnet så har jeg både et politisk og et samfundsmæssigt perspektiv, der vil få jer til at føle jer set som forældre, fordi det er på ingen måde lige så let i dag at være forældre, som det for eksempel var, da jeg selv havde små børn. Til allersidst så vil jeg sige, at det hele er krydret med en god portion humor, så jeg tør godt at garantere, at du også får grinet lidt undervejs. Jeg glæder mig til at komme og tale for jer.